Og lige præcis på det tidspunkt, når man begynder at være træt, så slår fornuften ud. Altså den her frontallap her, det er noget det, som virkelig ikke kan tåle søvnmangel. Så når man bliver lidt træt, så har den lidt sværere ved at få lov at bestemme, ikke? Og så træffer man bare virkelig dårligt valg efter kl. 10. Birgitte, velkommen til. Tak skal du have. Jamen, det var da så lidt. Jeg tænkte, kunne du ikke starte med bare at give en introduktion af dig selv? Jo da. Jeg hedder Birgitte Rahbek Kornum, og jeg er ansat som lektor på Københavns Universitet, hvor jeg har en gruppe af forskere, der forsker i søvn og hvordan immunforsvaret påvirker søvnen. Og så er jeg også direktør for et lille spin-out-firma, hvor vi er ved at udvikle en ny type medicin til søvnsygdomme. Så ja, og så har jeg skrevet nogle bøger, og jeg laver mange forskellige ting, der alt sammen har med søvn at gøre. Og hvor længe har du været i gang med det med søvn så? Det startede i 2009, da jeg fik job på Stanford Universitet, hvor jeg har arbejdet 3 år, hvor jeg arbejdede med den søvnsygdom, der hedder narkolepsi. Før det, der har jeg lavet, jeg er humanbiolog, og så har jeg en Ph.D. fra Københavns Universitet, som handlede om hukommelsen og hjernen og serotoninsystemet. Så det var ikke noget med søvn, så det var sådan, men det var et stort ønske, jeg havde at skifte til søvnemnet, og så fik jeg chancen der i 9 og blev ansat på Stanford. Så har jeg arbejdet med det siden. Okay. Var der noget specifikt, der gjorde, at du tænkte, nu er det søvn, du skal i gang med? Det har altid været en stor interesse, også før helt tilbage, da jeg læste. Det er bare, jeg synes, det er vildt spændende, og det er sådan et mærkeligt stadie, ikke? Hvor hjernen på den ene side er vildt aktiv, og på den anden side er man helt afkoblet fra omverdenen. Så det er jo sådan, det er på en måde et vindue ind til hjernen og bevidsthed og ellers nogle spændende ting. Jeg tænker også, selvom man selvfølgelig ved meget med i dag, så det er vel også stadig et område, hvor der er rigtig meget, man ikke ved. Altså, så der er masser at lære ind. Der er ekstremt meget at lave. Ja, det er et sjovt emne at være en del af det forskningsfelt, fordi de her år siden, jeg startede der i 9, det er jo fuldstændig eksploderet. Både forskningsmæssigt, interessen og også den viden, der er kommet meget ny viden bare på det er jo snart 15 år, ikke? Men det er virkelig et felt, der er eksploderet. Ja. Så det er rigtig sjovt at være en del af. Det kan jeg godt forstå. Ja. Inden vi sådan rigtig kaster os ud i søvnen, så kan man sige, at præmissen for podcasten, det er jo, at vi skal kunne glæde os til at blive gamle. Og en stor del af det har helt sikkert med søvnen at gøre. Men inden vi når dertil, så kunne jeg godt tænke mig at spørge, er der noget, du går og glæder dig til ved at blive gammel? Jeg glæder mig til at få mere tid til at rejse med min mand og læse bøger, der ikke har at gøre med søvn. Dyrke nogle andre hobbyer. Lige nu der har jeg meget travlt med mit arbejde og alle de ting, jeg går og laver. Ikke? Så det der med at få noget mere tid. Så jeg håber selvfølgelig, at jeg er rask til den tid, så jeg kan gøre de her ting. Det kan jeg godt forstå. Hvad så med det modsatte? Er der så noget, hvor du tænker, det går du måske lidt og frygter ved at blive gammel? Det tror jeg, altså det er at ikke have ens krop fysiske formåen længere at blive slap og få dårlige knogler. Det tænker jeg faktisk en del over, at jeg må huske i de her år at holde min krop ved lige, så den kan holde så længe som muligt. Ikke? Ja, den skal jo også kunne et eller andet, hvis den skal kunne rejse alle de ting. Der er jo ikke noget ved at blive pensionist, hvis man så ligesom ikke kan noget. Nej. Det er helt klart noget, jeg tænker over. Ja, den køber jeg meget, meget ind i. Ja. Men hvis vi skal undgå det, kan man sige, så en af tingene, det er jo det med søvn. Absolut. Men jeg tænker, hvis vi skal starte sådan fra starten på en eller anden måde, kunne du ikke forklare, hvad er sådan funktionen eller funktionerne egentlig ved søvn? Hvordan vil du? Men når man sover, så er man jo koblet af fra omverdenen. Man processerer ikke særlig meget sansindtryk, en lille smule, men næsten ikke. Og grunden til, at man er i det stadie, det er, fordi hjernen den skal have fred til at køre nogle andre processer, hvor den bruger tid på at rense sig selv, genopbygge forbindelser, fjerne forbindelser, der ikke længere bliver brugt, fjerne molekyler, der er til overs, opbygge molekyler, der mangler. Alle mulige processer, som gør, at den kan blive ved med at fungere godt. Og af en eller anden grund, så kan de ting ikke køre samtidig med, at den også skal processere sanseindtryk og lave tanker og køre motorbevægelser og alt muligt. Så man er nødt til at
enten eller. Så søvnen er der for, at hjernen kan få fred til at holde sig selv ved lige og være rask så længe som muligt. Så man ligesom kan gøre alle de andre ting. Ja, når man så er vågen, så kan den så gøre de andre ting. Ja, okay. Cool. Hvad så med, når man sådan forsker i søvn? Hvad forsker man så i? Det er mange forskellige ting. Det kommer jo an på, hvad ens fokus er. Det er jo sådan et kæmpe emne, man er nødt til at vælge et eller andet. Det vi kigger på i min gruppe, det er et hjerneområde, der hedder hypotalamus, som er sådan et område, der står for at regulere kroppens balance inden for alt. Søvn-vågen, men også metabolismen og pulsen, og hvordan man trækker vejret, og temperaturen, og den hypotalamus holder sådan øje med, hvad der foregår, og så sørger den for, at kroppen giver et modsvar. Så også inden for søvn-vågen. Det er det område. Så man vælger et hjerneområde tit, ikke? Fordi der er, ellers bliver det for meget. Og så interesserer vi os for, hvad sker der så, hvis man har en infektion, eller en anden form for aktivering af immunsystemet? Hvordan ændrer det så hypotalamus? Så får man feber, og man sover mere eller dårligere osv. Så på den måde, så bliver det hurtigt meget specifikt, og andre, de kunne jo for eksempel være interesseret i, hvad sker der med ventral tegmental area, som er det område, der styrer vores lyst, og det er sådan dopamin, blandt andet der, hvor belønningssystem. Hvad sker der, hvis det er aktivt? Hvad sker der så med søvn, eller hvis det er hæmmet? Eller... Så tit så er det sådan meget specifikt et lille aspekt af søvnen. Ikke? Ja. Og så kan man, det tillader jo så, at man kan dykke ned i detaljerne. Ja, klart. Men det gør jo også, at når jeg sidder her og snakker om søvn, så langt det meste af det, jeg siger, det er ikke noget, jeg selv har forsket mig frem til. Nej, klart. Ja. Men så følger man jo med i feltet, og jeg går til store søvnkonferencer og hører, hvad de andre laver. Hvad de andre, de har rodet sig ud i. Ja, præcis. Ja. Jeg tænkte, en af de ting, der kunne være meget sjovt, sådan at få, som du sikkert ved noget om, at få afklaret, det er, hvor meget sover man egentlig sådan i Danmark? Er der noget sådan statistik på? Der bliver lavet sådan nogle befolkningsundersøgelser en gang imellem, hvor man spørger et repræsentativt udvalg, og hvor meget de synes, de sover, og hvordan. Og man spørger også tit, hvor tit har du problemer med søvnen, eller hvor meget forstyrrer din søvn, der er sådan nogle ting. Og så... så viser det sig jo, at folk, det er meget forskelligt, hvor meget folk sover, og det er forskelligt med alderen. Men der er mange danskere, der faktisk sover, det man vil sige er nok, imellem 7 og 8 timer i døgnet. Der er også rigtig mange, der siger, at de har problemer med deres søvn, og at de en gang imellem ikke kan sove, eller de føler, at deres søvn er forstyrret. Og det er næsten halvdelen af det, man spørger faktisk. Okay. Sidste undersøgelse, der var det vist nok 45%, eller også var det 47%. Men lige deromkring, som siger, at de en gang imellem synes, de sover dårligt, eller for lidt. Altså det er sådan nogle lidt brede spørgsmål, så det er lidt uspecifikt. Så jeg vil sige, generelt så tror jeg egentlig, Danmark er nok et af de bedre lande, når det kommer til søvn, hvor der faktisk er mange, der får sovet nok. Men der er også nogen, der ikke gør, og der er mange, der på en eller anden måde synes, de døjer lidt med det, og egentlig gerne vil sove bedre. Være mere friske måske i virkeligheden, eller sådan, ikke? Ja, eller måske være mindre vågen om natten, eller det kan være forskelligt, ikke? Ja. Kan man sige noget om sådan, ved du noget om, hvor meget er folk vågne om natten? Er der sådan nogle gennemsnitsbetragtninger på det, eller er der sådan et eller andet, hvor man siger, det her det er i hvert fald der, hvor du bør ligge, hvis tingene spiller? Ja, så der er i hvert fald, når man sådan får undersøgt sin søvn, så har man et mål, man kalder søvneffektivitet. Og det er, hvor meget man sover fra, man lægger sig i sengen, til man går ud af sengen. Der er jo måske 8 timer, eller hvor længe der er. Og hvor meget af den tid sover du så, og hvor meget er det vågen? Og der plejer man at sige, at man skal være vågen mindre end 15%. Ja, okay. Og det er egentlig rimelig meget at være vågen 15%. Hvis det er 8 timer, så er det over en time. Og så er det normalt, hvis det er, så længe det er under 15% af tiden. Men det er jo stadigvæk lang tid på en nat, tænker jeg, hvis man... Eller jeg ved ikke, om man kan sådan generelt nedbringe det, men det ville da være meget smart, hvis man kunne få det ned på, lad os sige, bare det halve. Så kunne du enten sove en halv time mere, eller stå en halv time tidligere op, eller hvad det nu vil. Ja, det er klart, at alle vil jo gerne effektivitere med deres tid, og sørge for, at den bliver brugt bedst muligt.
der er bare lige det med søvn, at det kan man ikke. Altså, det er en naturlig del, især når man bliver ældre af søvnen, at man også er vågen indimellem. Ja. Og det kan man ikke så nemt lave om på. Nej. Det man kan, det er måske, at man kan sørge for, at man, hvis man ikke er stresset, at man så nemmere falder i søvn igen. Fordi hvis nu man har meget dårligt kørende i sit liv, og så vågner om natten, så kommer man måske til at ligge og spekulere, og så kan man ikke sove igen. Så kan det blive noget værd noget. Ja. Så det er en ting, man kan arbejde med. Man kan ikke forhindre sig selv i at vågne om natten. Det gør alle. Ja, det er jo en del af den søvncyklus, der kører i virkeligheden. Præcis, ikke? ja. Så det skal man ikke være bange for, og det er meget naturligt, og som sagt, en time i løbet af 8 timer, det er helt naturligt. Ja, okay. Og det tror jeg måske også, der er mange, der ikke ved. Så når man har de der store undersøgelser, hvor næsten halvdelen svarer, at de har problemer med deres søvn, så er der nok nogle af dem, der faktisk ikke har problemer. Ja. Men det tror de bare, fordi de ligger vågen halv time om natten. Og de ved ikke, at sådan er søvn. Sådan er det, ja. Okay. Hvad med sådan for dem, der så rent faktisk får for lidt søvn? Hvad er konsekvenserne sådan ved det? Altså både de kortvarige, dem kan man måske bedre gætte sig til, at man bliver lidt knæven og lidt træt og noget, men sådan ved man noget om sammenhæng med sygdomme for eksempel? Ja, det er virkelig noget af det, hvor der er kommet meget viden her de sidste 10 år. Og det er vigtigt at holde fast i det der med, at det er for lidt søvn. Altså hvis folk får sovet mindre end 6 timer i døgnet, så ser man en lang række sygdomme, hvor risikoen stiger. For eksempel demens, der er en tydelig sammenhæng med folk, der sover for lidt, har en større risiko for demens, Alzheimers. Der er også større risiko for hjertekarsygdomme, for at dø af en blodprop i hjertet. Der er større risiko for en hel del forskellige cancertyper, og for diabetes type 2 er også en stor en, der bonger ud. Så det er faktisk alle de store livsstilssygdomme, som jeg jo nogle gange kalder dem. Alle dem, der er flest, der dør i virkeligheden. Præcis, hvor risikoen stiger. Og man kan også se, hvis man bare kigger på dødelighed, så kan man også se, at dem, der sover mindst, der er større risiko for at dø. De er overrepræsenteret. Ja, simpelthen med tiden. Og der er det er først, når man kommer under 6 timer, den rigtig bonger ud i de der dødelighedsstatistikker. Jo ældre man bliver, der er noget, der tyder på, måske har man lidt mindre søvnbehov med alderen. Man sover i hvert fald typisk lidt mindre, men det er ikke sikkert, det er et behov. Det kan også gå. Det er sådan lidt svært at sige. Og det er også lidt afhængigt af sygdom, hvornår man begynder at kunne se risikoen stige. Generelt så ser det ud til, at de mest raske, det er dem, der sover mellem 7 og 8 timer i døgnet. Hvad med for dem, der sover mere så? Det er der også nogen, hvis der gør. Man kommer helt op og sover måske 10-11 timer, sover, sover, ikke bare ligger i sengen og kigger på sin telefon, så er de også mere syge. Så er de også mere syge, Og der er en korrelation, som har været lidt sværere at finde ud af, hvad der er hønen og ægget. Og der er nok lidt en blanding, men måske er der faktisk mest det, at hvis man har en sygdom, det kan være en psykisk sygdom, eller en kronisk sygdom af en anden art, så er der også nogle af de sygdomme, hvor man sover mere. Sådan, så det er faktisk sygdommen, der kom først. Ja, og så klart. fik man mere søvn i gave der, ikke? Ja, det kan være lidt svært at hitte ud af sammenhængen der nogle gange, ikke? Også, for eksempel, for man kunne også godt tænke, men hvis du sover 3 timer mere, så er du inaktiv 3 timer mere, så er det værd, at det er noget kardiovaskulært eller et eller andet, ikke? Så, man kan hurtigt finde... Ja, og der er et eller andet over... Grunden til, at man ved, i den anden ende, der ved man, det er for lidt søvn, det er, fordi man kan tage mus og andre forsøgsdyr, og dem kan man holde vågen. Altså man kan på forskellig vis tvinge dem til at være vågne, mere end de ellers er. Og så kan man se, at de udvikler tegn på demens og forskellige dårlige ting. Men man kan ikke tvinge dem til at sove mere. Det kan man simpelthen ikke. Nej. Der er ligesom om, at hjernen har en mængde søvn, og når den er brugt, så sover man ikke mere. Og så man kan ikke undersøge den anden retning så nemt. Nej. Og man har også forsøgt med mennesker, men altså et menneske kan heller ikke sove mere end dets behov. Nej. Så hvis man kan sove 11 timer, så er der et eller andet anderledes ved hjernen end hos de fleste. Ja, eller måske, at man 11 timer selvfølgelig også i den helt lange ende, men altså det kunne også være, at man har et, hvad kan man sige, du har udsat dig selv for et stort fysisk pres eller et eller andet, ikke, der gør, at jo, absolut. Hvis du har et søvnunderskud, så kan du sagtens, altså så kan du indhente, ikke? Så kan du godt sove noget mere. Ja. Hvordan er det egentlig med, hvis man nu for eksempel, for nu er det der 7-8 timer jo sådan den gængs, hvad kan man sige, retningslinje, tror jeg. I hvert fald det er den, jeg har læst mange steder. Ja. Hvad så, hvis man nu har et hårdt fysisk arbejde, for eksempel? Så lad os sige, at du er murer, eksempelvis.
hvor at du måske i stedet for sådan en kontormus som mig, nu bevæger jeg mig en del, men lad os bare antage, at jeg ikke gjorde, og så en murer, der går 15.000 skridt om dagen, og har det dobbelte antal forbrændte kalorier. Vil hendes søvnbehov stige med det, eller ved man noget om det? Nej, altså det er der umiddelbart ikke noget, der tyder på, når man sådan kigger på de forsøg, der er lavet, at fysisk aktivitet, det kan godt gøre musklerne mere trætte, men muskelrestitutionen kan sådan set godt finde sted, uden at man sover. Ja, okay. Så der er ikke noget, der tyder på, at det der hjernens behov for at rense og gøre ved, det er det samme, mere eller mindre det samme, uanset hvad du foretager dig. Ja. Der er det en kæmpe fordel ved at være murer eller lignende, at man ofte måske er ude på en byggeplads. Og så det er virkelig godt for søvn at få noget dagslys og komme ud og bevæge sig. Så måske har de lettere ved at falde i søvn og sover mere stabilt, er vågen kortere tid om natten og sådan nogle ting. Men deres søvnbehov vil være det samme. Hvordan i virkeligheden i forhold til det? Fordi der er jo lidt forskel på at falde i søvn og holde sig i søvn. Og det er ikke helt de samme dynamikker, der er på spil. Nu har du sagt lidt om det der med at falde i søvn. Hvad så med for at holde sig i søvn? Hvad kendetegner de to forskellige, og hvad skal man gøre? Måske i virkeligheden også for... Ja, altså... godt spørgsmål. Generelt så for at kunne sove, både for at kunne falde i søvn og blive ved med at sove, så skal hjernen være i ro, populært sagt. De forskellige systemer i hjernen, der er aktive, når vi er vågne, vores stresssystem, belønning, følelsesregulering og alle de der ting, de er alle sammen indrettet sådan, så de kan holde os vågne, hvis det er nødvendigt. Og det vil sige, at hvis de er aktive om aftenen og om natten, så kan det være sværere at både falde i søvn og også blive ved med at sove, fordi de går ind og skubber den forkerte retning, kan man sige. Så hvis man har svært ved begge dele, sådan set, så gælder det om at prøve at dæmpe sin hjerne og undgå at få den for meget op i gear om aftenen. Og det kan også være, hvis man dyrker hård motion, så får man også aktiveret sit stresssystem en lille smule. Og så hvis man gør det for sent om aftenen, så kan det også godt booste lidt for meget. Det har jeg selv oplevet. Det er noget værre noget. Så er det som om, man får simpelthen frigivet for meget kortisol og endorfiner og alt muligt. Og så hvis ikke det når ligesom at dæmpe sig igen, så kan det forstyrre for søvn ret meget. Og det er sådan set begge dele. Man kan godt, hvis man er træt nok, eller hvis man nu har drukket alkohol eller et eller andet, så kan det gøre, at man kan falde ret hurtigt i søvn, men så kan søvnen stadigvæk godt være forstyrret, mens den kører, sådan så den ikke er helt lige så kvalitetsrig. Der findes ikke rigtig noget godt mål for søvnkvalitet, så det er lidt svært at snakke om, men man regner med, at det er en god kvalitets gennem alle søvnstadier, i den rigtige rækkefølge, og falde rimelig hurtigt i søvn igen, når man er vågen, og sådan, altså sådan at søvnen bevæger sig, som den skal, dyb søvn, let søvn i de der mønstre. Og det kan godt være lidt sværere, hvis man er meget stresset, eller hvis man har drukket alkohol, eller på anden måde har forstyrret. Ja. Jeg kan i hvert fald tydeligt se, hvis jeg har drukket alkohol, det forstyrrer rigtig meget. Rigtig meget, det gør det. Altså nok faktisk nærmest sådan singulært det værste, jeg overhovedet kan gøre for min søvn. Ja. Også meget værre end at spille paddle sent om aftenen eller et eller andet. Ja. Og der tror jeg faktisk, der er rigtig mange, der har den modsatte, at de tænker selv, jamen det gør det nemmere at falde i søvn. Og det er jo faktisk også rigtigt. Det gør det også, ja. Men det gør det så markant sværere at holde sig i søvn. Hvorfor er det sådan, eller hvad er det, alkoholen gør? Det, man regner med, den gør, det er, at alkohol er et molekyl, som bedøver hjernen, og simpelthen dæmper det hele. Og når hjernen er lidt bedøvet og lidt dæmpet, så er det nemmere at falde i søvn. Så får søvncentrene nemmere at overtage. Problemet er, når man så først sover, så har hjernen brug for at køre de her processer, som faktisk er rimelig aktive processer. Især det søvnstadie, der er REM-søvn, er sådan et meget aktivt søvnstadie, hvor hjernen er i fuld gang med alt muligt ting og sager. Og det kan den ikke, hvis den er bedøvet af alkohol. Så den kan godt falde i søvn og komme i det første par lette søvnfaser, men så har den svært ved at køre sådan, som den skal op og ned. Fordi når den forsøger at komme op i REM-søvn, så er den bedøvet, det kan den ikke. Så er det eneste alternativ for hjernen, det er at vågne. Så man kan ikke typisk, hvis man er meget fuld, man kan sagtens falde i søvn, men man kan ikke sove mere end måske 4 timer. Fordi så
kan man ikke producere REM-søvn, og så er hjernen den er nødt til at vågne. Og så sover man bare dårligt resten af natten. Ja. Så man ødelægger det naturlige søvn ved at være bedøvet. Og det sovepiller gør desværre lidt det samme, fordi det også er et slags bedøvelsesmiddel, som virker lidt ligesom alkohol. Altså det lægger sådan dæmper på hjernen, det gør det super nemt at falde i søvn. Men det gør det lidt sværere at få en naturlig søvn med sovemedicin, end hvis du kunne sove på naturlig vis. Hvad med sådan noget som melatonin, som virker til at have været meget på mode? Jeg ved godt, at det her er så lært. Man må åbenbart ikke købe det lovligt i Danmark, men man kan så købe det alle mulige andre steder til synligheden alligevel. Ja, man kan købe det i USA som almindelig vitaminpille nærmest, ikke? Hvordan med det? Altså er det noget, der forstyrrer det også på samme måde med ens almindelige søvnrytme, eller ved man? Nej, det gør det ikke. Melatonin er et meget andet molekyle, som har en helt anden mekanisme i hjernen. Det er noget, der bliver frigivet om natten, når det bliver mørkt. Så begynder kortekirtlen, som sidder inde i bunden af hjernen, den begynder at frigive melatonin, og det bliver sendt rundt til kroppen, og også resten af hjernen, og så er det sådan et signal om, nu er det mørkt udenfor, så nu er det nok en god idé at gå over i de natprogrammer. Og så det er sådan et natsignal, både til hjernen og til kroppen, og det er meget smart, at der er sådan et fælles signal. Melatonin og kropstemperaturen, når du om aftenen, så begynder kropstemperaturen at falde en lille smule, og det er også sådan et fælles signal, sammen med melatonin, som er sådan, okay, tid til søvn, tid til natprogrammer, tid til restitution. Så melatonin er sådan et natsignal, og det vil sige, at når man får det, hvis ellers man er træt nok og klar til det, så er det nemmere at sove, når kroppen får et natsignal. Så det er. Så hvis du ikke kan sove, så hjælper det ikke med melatonin, fordi det er bare et natsignal. Ja. Men hvis du ellers, altså hvis det er det, du mangler, nogle mennesker har ikke så god melatoninproduktion, det er især, når man bliver meget gammel, det kan svigte lidt, så kan det godt hjælpe med et natsignal, fordi du mangler det. Så for alle dem, der ikke kan falde i søvn, der er det ikke løsningen? Nej, fordi typisk er det ikke det, man mangler. De fleste har helt almindelig melatoninproduktion, og man får det også i kosten. Der er for eksempel ret meget melatonin i jordbær. Så det er ikke sådan noget, man sådan typisk går og mangler, og så hjælper det ikke at tage det. Men hvis du er en af dem, og det er måske 10%, så man kan jo prøve det, især hvis man er gammel, og føler, at man har lidt svært ved det, så kan det godt være en hjælp. Men det er jo noget, man skal snakke med sin læge om. Ja, selvfølgelig. Fordi det kan jo være, at man fejler noget, og det er derfor, man ikke kan sove. Hvad med den, altså fordi så melatoninen, det er til, hvis du ikke kan holde dig i søvn, kan vi sige, sådan lidt på en eller anden måde, ikke? Det er, hvis du ikke kan... Jamen, det kan også hjælpe med indsovning. Det er faktisk der den bedste, det der er videnskabeligt bedste evidens for, det er, at det får dig til at falde i søvn lidt hurtigere. Okay. Ja. Og så den anden ting, du sagde, det var det der med kropstemperaturen. Ja. Så giver det så mening at kunstigt sænke sin kropstemperatur, hvis man gerne vil falde i søvn? Ja, det kan godt hjælpe, hvis det er. Og prøve at hjælpe den proces på vej, hvor man sænker kernetemperaturen. Ja, kernetemperaturen. Ja. Så det er jo i virkeligheden, at det ikke lidt modsat, så man bør udsætte sig selv for varme, så varmereceptorerne fortæller kroppen, hey, du skal køle ned. Jo, og sådan så, at de yderste blodkar, de er jo meget... de kan godt finde på at lukke af, hvis det er koldt, ikke? Og så holder kroppen på varme. Så man skal give overfladen varme, sådan så de yderste blodkar åbner, og så kan man miste mere varme, så falder kernetemperaturen. Ja. Så et varmt bad, det må bare ikke være alt for langt, fordi så kan man godt få varmet kernen op. Ja. Men sådan kort, så man får varmet overfladen, og så kan man komme af med noget varme. Ja, og så forsænke temperaturen. Ja, det er nemlig lidt kontraintuitivt. Men hvor motion, der kan man varme faktisk sin kerne, hvis man dyrker hård motion, så det har lidt den omvendte effekt. Hvad med, hvis man skulle tage nogle af, hvad kan man sige, fordelene ved god søvn? Nu har vi talt lidt om de dårlige ting. Hvad er så nogle af fordelene, man kender til? Jamen, det er jo bare det modsatte, kan man sige, at man får lettere ved at koncentrere sig og følge med i, hvad der foregår, og holde fokus, og man bliver i bedre humør. Man får bedre blodsukkerregulering, og man... Ja, hvad ved jeg? Der er alt muligt gode fordele ved søvn. Er der lavet, ved man noget om, fordi det er sådan en forestilling, jeg selv har, og det er igen verdens mindste studie, dem har jeg lavet mange af, hvor det er bare mig selv, men jeg synes at mærke, at når jeg sover ordentligt, så er det faktisk nemmere for mig at gøre rigtig mange andre gode ting. Så for eksempel det der med at overholde min træning, eller
holde mit stressniveau lavt, eller alle de der ting. Ja. Ved man noget sådan andet end bare anekdotisk om det? Ja, det gør man. Der er lavet nogle forskellige forsøg, hvor man kigger på... Men altså, problemet er, det nemmeste at undersøge, det er jo søvnmangel. Ja. Så man beder folk om at sove for lidt, en uge måske, hvor de kun sover 6 timer hver dag, og så sammenligner man med nogen, der sover 8. Og så kan man se, at dem, der sover mest, for eksempel træffer bedre valg i forhold til kost. Altså man har lidt mindre behov for at spise pomfritter og junk food af forskellige art. Og man kan også se en ting, som jeg synes er meget interessant, og noget af det, som der er virkelig gode data på, det er, at hvis man sover nok, så er man mere fleksibel kognitivt. Og det vil sige, at man har lettere ved at omstille sig og finde ud af nye ting. Sådan at altså, hvis man bare laver det, man plejer hver dag, og der sker aldrig noget nyt, så har man ikke så meget brug for kognitiv fleksibilitet, fordi man gør bare, som man plejer. Ja. Men lige så snart der kommer en ny udfordring, eller der kommer et nyt menneske ind i ens liv, eller man får nye opgaver på arbejde, eller hvad ved jeg, så har man brug for kognitiv fleksibilitet, så man kan tilpasse sig det nye. Og det har man mere af, hvis man sover nok. Det er virkelig en af de ting, der bonger ud. Så jeg skulle have forberedt sådan et eller andet langt ude spørgsmål. Du slet ikke var forberedt på at lige teste, om du havde sovet nok. Men det må jeg jo huske til, når jeg laver Du kan jo se, hvad du har. Ja, men det er det, jeg har ikke nogen, der er anderledes nok. Ja, og jeg har sovet godt i nat. Så. Så skulle jeg have gjort det. Så vil jeg gerne høre sådan, hvad er nogle af de typiske fejl, vi så begår, når det kommer til vores søvn? Altså, hvad er nogle af de ting, ud over alkohol måske, som vi typisk gør forkert i forhold til god søvn? Gå for sent i seng er jo en af dem. Ja. De store, ikke? Det kommer an på alderen. Altså det er jo noget af det, der synes, som kan være en udfordring ved at formidle om søvn, er, at der er forskellige udfordringer i forskellige aldre. Ja. Men hvis nu man tager sådan nogen som dig og mig, arbejdsalder, så kommer man til at gå for sent i seng, fordi man lige skal se et afsnit af en eller anden serie, og nu er der endelig ro, og ungerne sover, og endelig kan man sidde på sofaen, og klokken er godt nok allerede 10, og man burde snart gå i seng. Men det gør man ikke. Og lige præcis på det tidspunkt, når man begynder at være træt, så slår fornuften ud. Altså den her frontallap her, det er noget det, som virkelig ikke kan tåle søvnmangel. Så når man bliver lidt træt, så har den lidt sværere ved at få lov at bestemme, ikke? Og så træffer man bare virkelig dårligt valg efter kl. 10. Og det er heller ikke godt for ens søvn at spise sent. Det er også en fejl, hvis man spiser natmad. I det, Så det kan man jo, det skal man jo prøve virkelig at lade være med. Og hvad kunne man ellers begå af fejl? Jamen, så er det jo sådan de klassiske med, at man drikker kaffe for sent, eller man drikker alkohol for sent, man dyrker motion for sent. Men efter kl. 8 om aftenen, der skal man betragte den tid fra kl. 8, til man går i seng, som sådan en indflyvning til søvnen, hvor man skal prøve at lade være med at gøre ting, der forstyrrer ens søvn. Som er alkohol, koffein, hård motion, skærm, alt for meget skærm tæt på øjnene. Og så i stedet for at finde sig nogle andre ting at lave, som er lidt mere afslappende, og som arbejder lidt hen imod søvnen, og får det hele systemet lidt ned i gear. Okay. Hvad så, hvis vi skulle tage, for det var så os, kan man sige, hvad med den sådan kommende generation? Vi kunne sige sådan for eksempel de sådan 6-18-årige, eller sådan et eller andet. Jeg ved ikke, om man kan lave det som en gruppe. Nu prøvede jeg. Eller som børn eller unge. Børn og unge. En ting, der kunne være sjovt, det er for eksempel, er de bedre eller værre til at sove i dag, end vi var, da vi var unge? Men ellers sådan, hvad kendetegner sig for dem? Hvad er de fejl, eller deres forældre begår? Der er forskellige undersøgelser, og der er noget, der tyder på, at de sover mindre. Og det, der især bonger ud, det er mobilbrug om natten. At der er i hvert fald nogen, det er jo ikke alle, men der er en gruppe af unge, som har telefonen liggende på hovedpuden, og bliver meget forstyrret af den om natten. Og det er værre, end da vi var unge. Men der er også en gruppe unge, som ikke sover mindre, end vi gjorde. Så det er jo altid svært at skære alle unge over en kamp. Men en fejl, der i hvert fald er nogle unge, der begår, det er, at de tager telefonen med i seng, og ligger på deres Snapchat, eller TikTok-kanaler, eller hvad det er, man gør, og
simpelthen bliver forstyrret om natten af beskeder, og føler, de er nødt til at svare. De er nødt til at følge med på klassechatten, fordi ellers så ved de ikke næste dag, hvad der er foregået om natten. Og det er meget svært at kæmpe imod. Og der tror jeg, der er man nødt til at have nogle fælles regler om de der klassechatter, sådan noget, de simpelthen ikke kører om natten. Altså, det er virkelig frygteligt. Ja. En anden ting, som i hvert fald nogle unge måske har problemer med, det er at komme ud. Det er virkelig godt for søvnen at komme ud i lys, få noget dagslys og få noget bevægelse på kroppen og opleve nogle ting. Så hvis man ikke rigtig kommer nok ud, selvfølgelig hvis man går i folkeskole og skal ud i frikvarteret, fint. Klart, ja. Men når man bliver ældre, så kan det måske knibe lidt at få nok dagslys. Ja. Men det er jo også, når man er voksen. Ja, det er i særlig grad også, når man er voksen. Ja. Specielt hvis man har det der 9-4 job, som der er enormt mange, der lever i. Ikke? Ja, her om vinteren. Ikke? Hvad tid anbefaler du egentlig, man går i seng sådan som barn eller ung? Og du må gerne segmentere det, hvis der er lidt forskel. Men sådan, det kunne måske være en øjenåbner for nogen, tænker jeg. Så jeg ved, at nu ved jeg jo selvfølgelig, hvad tid mine egne børn går i seng, men jeg ved også, at der er andre med børn på samme alder, som går noget senere i seng. Og det kan godt være, at jeg er overfanatisk eller et eller andet. Det kunne være meget sjovt at høre, hvad man sådan Jeg er faktisk i øjeblikket med i en arbejdsgruppe i Sundhedsstyrelsen, hvor vi er ved at udarbejde nogle anbefalinger for søvntid i alle aldre. Der har vi nogle rigtig fine diskussioner også om, hvad der findes. Og man er nødt til at dele lidt op på aldre, fordi søvnbehovet i barndommen falder med alderen. Og det kan jo godt være lidt svært at skære den helt stramt i nogle forskellige alderskategorier. Og vi er ikke helt færdige heller, så nu skal jeg passe på med at sige noget, som ender med ikke at stå i de der befalinger. Men hvis nu vi tager 13-18-årige, der anbefaler vi 8-10 timer i døgnet. Søvn. Og det vil jo sige, at man alt efter, hvornår man skal op. Ja. Hvis nu man skal op klokken 6, så skal man i hvert fald gå i seng klokken 10 for at nå at sove 8 timer. Og det er nok lidt i underkanten. De fleste vil have brug for mere, ikke? Så skal man jo hellere gå i seng klokken 9. Og hvis man er yngre, så stiger søvnbehovet der, ikke? Så er det måske, så er det vist nok 9-11. Jeg er lidt nervøs for at sige noget nu, som ikke helt ender med at stå i de der anbefalinger. Ja. Udfordringen ved det her er, at man sidder med den videnskabelige litteratur, og det er jo ikke alt, der er undersøgt. Nej, klart. Så man sidder og prøver at finde ud af, okay, hvad er der lavet inden for de forskellige aldre, i de forskellige alderskategorier, tidsgrænser, og så når man frem til, at der altid vil være noget fleksibilitet inden for de her anbefalinger. Men man kan måske sige, at de fleste børn skal sove et sted mellem 9 og 10 timer, alt efter hvor gamle de er. Når man bliver teenager, så kan det godt være, at man kan nøjes med 8. Og så må man regne tilbage fra, hvornår man skal. Klart. Og så lige huske at trække en time-ish fra til vågentid. Ja, bortset fra, at børn er meget bedre til det der. Nå, det er de. Ja, okay. De er ikke så meget vågne. De er meget bedre til mange ting. Ja, og de er hurtige til at falde i søvn igen. Mange børn vil have en oplevelse af, at de slet ikke er vågne om natten, og det er fordi, de er lynhurtige til at falde i søvn igen, når de vågner. Ja. Så selvfølgelig nogle børn vågner, og så bliver de grebet af angst eller et eller andet, eller synes, det er kedeligt at være der alene, og så vil de ind til deres forældre. Og så ved man jo godt, de er vågne om natten. Ikke? Ja. Og så må man finde ud af enten at hjælpe dem til at være trygge ved deres seng og falde i søvn igen, eller må man have en eller anden rutine med hurtigt at få dem ind på soveværelset, og så alle mennesker kan få lov at sove igen. Ja, sådan noget det. Ja. Da mine børn var små, der havde vi en meget, meget bred seng. Ja. Sådan de faktisk, uden problemer, kunne der være 1-2 børn, når de kom ind der om natten, og så man kunne sove videre. Men jeg kender til mange, der er også familier, der har en ekstra madras på gulvet inde på soveværelset, og man må jo indrette sig sådan, så det ikke forstyrrer alle søvn alt for længe, når børnene er vågne om natten. Ikke? Ja. Dem, der har det. Ja. Så med tiden, så går det jo over. Ja, jamen, det gør det jo heldigvis. Det er ret torturagtigt andet. Ja. Hvad med sådan i mine teenageår? Så synes jeg var sådan rimelig meget en aktiv weekendsover, hvis man kan sige det sådan. Så jeg ved ikke, hvor mange timer jeg fik i dagligdagen, men jeg gik helt sikkert for sent i seng. Så lad os sige, at jeg fik 6,5-7 timer i dagligdagen, men til gengæld så i weekenden, så fik jeg nok plus 10 timer. Og jeg husker det egentlig, som om det fungerede meget fint. Er det en okay tematik, eller hvad man kan sige, sådan at indhente søvn på ugentlig basis?
Hvis det sådan er en fast ting, man gør, eller... Altså de studier, der er lavet, hvor man prøver at efterligne sådan et skema der, så viser det sig jo, at hjernen den fungerer lidt dårligere for hver hverdag. Ikke sådan om fredagen, der fungerer den ret dårligt. Ja. Og så i løbet af weekenden, så er den fin igen, og så er man fin igen om mandagen, og så går det ned ad bakke igen. Så problemet med den slags skema der er jo, at man lærer jo mest om mandagen. Og så lærer man bare mindre og mindre, som ugen er gået om fredagen. Lærer man ikke. Så det er ikke det smarteste at gøre. Altså når man er ung, så er hjernen super fleksibel, og den skal nok finde ud af det, og få den søvn, og uden man sådan tager skade af det, kan man sige. Ja. Så på den måde er det ikke så problematisk. Det er bare lidt ærgerligt, at man gør det der ved sig selv, at man får mindre ud af de sidste dage på ugen, ikke? Ved at være totalt træt. Ja. Så det er sådan... det er ikke det smarteste. Den helt gode. Nej. Jeg synes også, jeg tror, jeg var træt nærmest hele ugen, så jeg husker det, specielt i gymnasietiden, der husker det ikke, som om jeg lærte særlig meget nogen af dagene. Nej, det er jo det. Men det kan godt være, at fredag har været dårligst. Det er det, der er ærgerligt, kan man sige. Ikke? Ja, enig. Hvad med sådan, hvis man skulle tage nogle af de ting, som måske er nemmest at gøre for at få en god søvn? Fordi det er jo et dejligt sted at starte. Hvad vil du så starte med, hvis man skulle tage sådan de ting, der plejer at være lettest for folk at komme i gang med? Tja, hvad lettest at komme i gang med? Jeg synes, men hvor let er det? Det er en virkelig god idé at komme ud hver dag. Og prøve at få noget rigtig ægte dagslys, ikke bare ind igennem et vindue. Jeg ved ikke, hvor let det er, men hvis man kan begynde at cykle på arbejde, i stedet for at tage bussen, eller gå en tur i frokostpausen, eller på en eller anden måde komme udenfor. Måske for nogen er det sådan en rimelig nem ting, og det behøver ikke være ret lang tid, hvis man bare 5 minutter kan komme udenfor i frokostpausen. Okay. Så vil det hjælpe. Så det tror jeg er en ting. Ved du noget om, sådan, er der sådan en eller anden aftagende effekt, hvor man siger, okay, de første 5 minutter, de giver, nu siger jeg et eller andet, ikke 60% af effekten. De næste 10 minutter giver så yderligere 30% point, og så derfra, så de sidste 10% point, de er over de næste 3 timer. Ja. Sådan, er der et eller andet sådan... Det er der ikke nogen, det er ikke undersøgt så systematisk der. Det kunne ellers være meget interessant at vide, hvor meget det skal til, ikke? Ja. Men man kan se på mus, men det er jo ikke helt det samme. Men mus, der skal meget lidt lys til. Mus er jo vågne om natten, når det er mørkt. Og hvis bare 5 minutter lys, så får man skubbet på deres døgnrytme. Så for dem er det meget følsomt. Ja. Hos os er det måske mindre, fordi vi jo er vågne, når det er lyst, så vi er måske ikke indrettet til at være helt så følsomme for lys. Men det gør meget bare at få, og det skal være ordentligt lys. Altså, selv de her, de er lidt rimelig hæftige, dine lamper, ikke? Men de lyser ikke lige så kraftigt som solen. Altså, man skal ud og have noget rigtig lys. Og det er okay, det er gennem skyer og sådan, eller? Ja, selv på en skydedag er der meget mere lys udenfor, end der er indenfor. Så det er en god idé at komme ud. Men så alt efter, hvem du er, det kan også betyde meget for søvnen at komme godt i gang om morgenen. Hvis du starter med at shippe i 5 minutter, så får man kropstemperaturen op, og man får lige lidt gang i pulsen. Og så måske det er fornemt for nogen at indføre sådan en morgen-shippe-rutine der, ikke? Ja. En anden ting kan være at stoppe med at drikke kaffe helt så sent, som man gør i dag, hvis man drikker sin sidste kop kaffe efter aftensmaden. Drop den, og måske sige, at jeg drikker ikke kaffe efter klokken 5, eller efter klokken whatever om eftermiddagen. Så det kan jo være, alt efter hvor man er i livet, så er der nogle ting, man kan prøve at skrue på, eller det der med ikke at spise efter klokken 8. Der er virkelig meget litteratur, og mere, som tyder på, at det er en rigtig god idé. Ja. Både for søvn og for andre ting. Og for andre ting, ja. Som spiller lidt ind i den her, der er sådan meget hype omkring periodisk faste. Og det, der virkelig bonger ud i den litteratur, som betydende, det er det der med at have et sluttidspunkt for, hvornår man stopper med at spise. Måske det med starttidspunktet, jeg ved ikke rigtig, hvor godt bevist det er. Så det med morgenmad, altså jeg spiser morgenmad, og det er jeg meget lykkelig for. Men at lade være med at spise efter klokken 8, det er godt. Og det vil jeg sige, hvis man har småbørn, det har jeg jo selv, så spiser man jo relativt tidligt. Så jeg stopper bare med at spise 5:30 efter aftensmad med dem, og så er det faktisk ret nemt at få en ret lang periodisk faste, og jeg er overhovedet ikke krakilsmættet, så jeg spiser også morgenmad sammen med dem. Og så får jeg et sted mellem, på en dårlig dag måske,
12 timers faste, på en god dag 14 timers faste, sådan et eller andet. Præcis, og jeg tror, hvis du dykker ned i litteraturen, nu kommer jeg lidt uden for mit ekspertområde, men inden for søvn i hvert fald, det man har set, det er, at det er ikke bedre at kun at spise 8 timer end 12. Det er det der med, hvornår du stopper med at spise. Det er det, der tæller. Det er det, der er afgørende. Og give sin metabolisme den der nattepause. Og det betyder meget for søvnen. Jeg kan give et lille hack, nu vi lige er ved den, som jeg synes har virket for mig, fordi det er jo ikke fordi, at jeg ikke har lyst til at snakke om aftenen en gang imellem. Men før jeg blev klogere på alt det, så sad jeg altid og spiste melon og nødder og sådan noget, for jeg havde tænkt sig, at jeg var sund. Men det giver jo stadig ikke metabolismen pausen. Så nu er jeg faktisk begyndt at børste tænder på mig selv, samtidig med mine unger. Ja. Fordi det sætter alligevel lige en ekstra... Ja, en barriere. Så det er verdens mindste lifehack. Men jeg synes faktisk, det virker, fordi så skal man jo til at børste tænder igen, har altså noget, hvis man har været i gang med at snakke. Det er meget smart. Altså, jeg er selv vildt dårlig til det. Ja. Og jeg ved, hvor sundt det er. Men jeg får sådan lyst til slik og chokolade, og du ved. Ja. Og så tænker man, jeg kan da godt lige tage 2 stykker. Ja. Og det er jo det, der er meget sjovt. Altså for det første, så hvis jeg først tager 2 stykker, så stopper jeg ikke der. Men det andet er jo også, at hele dit blodsukkersystemet, det går i gang bare ved 2 stykker. Så det gør jo lige så meget skade i den sammenhæng. Altså. Så det er bedre, hvis man kan levere. Og noget af det, som man så siger, det er, altså hvis man er sulten, så vil det sende signal til de her hjerneområder, vi snakkede om før, der holder balance. Og så holder de en vågen. Fordi det er jo en forsvarsmekanisme, at du er sulten, du skal ikke sove, du skal finde mad. Så man er nødt til at på en eller anden måde spise så god aftensmad, at man ikke bliver sulten. Ja. Fordi hvis man bliver sulten, så er man nødt til at spise noget. Ja, så er man nødt til. Så er det virkelig svært at sove, ikke? Så det stiller lidt nogle krav til ens aftensmad, og det kan jo være meget godt, og så bliver man tvunget til at spise lidt bedre, sundere aftensmad, hvis man skal kunne lade være med at spise senere. Ja, præcis. Så det er jo noget, man kan arbejde med, men igen, for nogen vil det være nemmere, end det er for andre, ikke? Og så kan man måske der er et af de andre ting, man så kan. Ja, man så kan. Jeg kan i hvert fald sige den der med at prøve at få dagslys, og hvis man er på et fast arbejde, vi prøver at gøre det hver dag. Det gør vi ikke, men vi prøver. Så har vi indført, at når man er på kontoret, så går vi en tur sammen hver dag. Nogle gange går vi faktisk ned i kanalen og vinterbader i stedet for, men vi prøver stort set hver dag lige at komme ud. Og som arbejdsgiver synes jeg jo ikke, det er ret meget at råbe. Vi bruger jo mere end 5 minutter, men så lad os sige et kvarter eller et eller andet. Og hvis man skal være sådan helt kommerciel, så tror jeg jo også på, at der er jo en effekt ved, at hvis jeg kan sørge på, både mine medarbejdere får lidt motion, og de kan sove bedre og sådan nogle ting, så tror jeg jo selv på, at så er der jo også en vis sandsynlighed for, at de er friskere og raskere og alt muligt andet, når de så i øvrigt arbejder. Så det vil jeg bare opfordre til, at andre også dyrker. Jamen, og jeg synes, man skal huske, at man kan jo godt tage møder, mens man går. Selvfølgelig, ja. Under corona, der var vi jo bedre til det. Altså, der havde jeg nogle gange telefonmøde, mens jeg gik tur. Og det er ligesom om, det er bare gået af fløjten. Ja. Nu er alle møder, det er siddende tilstand inde på kontoret, ikke? Det er så dumt. Ja. Min gamle chef på Stanford, han tog sådan nogle kaffemøder med folk, så tog han sin postdoc på dagen med hen på en lokal café og drikke kaffe og gå tilbage. Ja. Og så havde man sådan et arbejdsmøde der, men som også involverede en lille gåtur og en kop kaffe. Det var kanon. Det var virkelig et eksempel til efterfølgelse. Ja. Og jeg tror også, ens hjerne får også jeg ved ikke, om man kan kalde det en decideret pause, men lige snart man skifter setting, så får ens hjerne, opleves i hvert fald sådan, får ligesom sådan på en eller anden måde en nulstilling, selvom du stadig er på arbejde, så når du så kommer tilbage i den gamle setting, kan du den lidt igen. Det er jo igen et lille fælles studie på mig selv, men jeg kan mærke det der med et skifte i omgivelser. Det kan også give sådan en... Ja, og måske hvis det er et møde, som handler om kreativ problemløsning, så kan det måske også være en fordel. Ja, fordel, ja. Hvad vil så jeg gerne høre dig, fordi nu, jeg tracker min søvn. Ja. Det gør jeg så godt, du er dobbelt op den der. Ja, præcis. Så kan man også sammenligne, hvad for en, der er bedst eller skidt, eller de kan jo noget. Ja, øjenåbner. Men altså, uden at man sådan skal stole alt for blind på det, så kan jeg i hvert fald se nogle tydelige tendenser. Og en af de ting, jeg kan se, som både giver mig glæde og frustration, hvis man kan sige det sådan, det er, jeg er begyndt at gå i seng 9, men jeg står også ret tidligt op, for jeg har nogle små unger. Så jeg går i seng mere eller mindre 9 hver aften. Men det, jeg kan se, det er, at der er ret stort forskel på min effektivitet. Så jeg vil sige, heldigvis, nu sagde du det der med at lægge vågne timer inden for normalen, det er klart mine dårligste dage. Så det er jo dejligt at høre. Ja. Men det, der kan være lidt ærgerligt, det er jo, at for eksempel sådan en dag som den 4. januar,
der sov jeg jo fuldstændig eminent. Jeg var nærmest ikke vågen. Jeg var vågen 0,6 gange i timen, og de gange, jeg var vågen, faldt jeg i søvn med det samme. Så jeg havde faktisk kun 14 minutter vågen på de der 8 timer, 7 timer og 59 minutter søvn. Det vil jeg jo gerne have hver dag. Ja. Jeg har ikke selv kunnet spore mig ind på, hvad det er, jeg har gjort anderledes den der dag. Og det kan også være, at jeg ikke har gjort noget anderledes. Kan man sige noget om, hvad man kan gøre for at forbedre sine chancer? For at have de der dage med meget høj søvneffektivitet? Det er meget svært at sige, hvad det er. Altså, der findes jo et mylder af råd, og det kan jo være en god idé. Hvis man nu er sådan lidt en nørd, ikke, som godt kan lide at tracke ting, så kan man jo prøve at skrive sig lidt noter, og prøve at se, om der er et eller andet, man gør. Man opdager hurtigt det med alkohol jo. Der skal ikke meget til for at opdage det. Men der kan jo være andre små ting, og det kan være vildt svært at finde ud af, hvad det er. Ikke? Og en stor udfordring med de her trackere er, at de måler jo ikke søvn. Nej. De måler pulsvariation, og så måler de bevægelse. Og det betyder meget, hvor stramt de sidder. Så en ting kan jo faktisk være, om det sidder helt det samme sted. Ja. Sådan en ring her, den roterer. Det er jo vildt dumt. Den måler på de små blodkar, der sidder heromme. Så hvis de der sensorer, de roterer, så måler den ikke lige så godt. Så der er mange, så det er svært at fuldstændig stole på, hvad din tracker fortæller dig. Og de her to, de viser aldrig det samme. Nej. Og den her, den måler på de blodkar, der sidder heromme, så det er også lidt langt, kan man sige. Så der er meget i vejen. Det er en ting. Men derfor skal man passe på med at lægge for meget vægt på de små variationer, men måske kigge på de store trends over tid, hvis der pludselig sker et eller andet lidt større ting. Og noget de som regel er ret gode til, det er selve pulsen og pulsvariationen. Ja. Så i stedet for at begynde at kigge på, for eksempel, hvor meget dyb søvn har du, glem det. Ja, okay. Så i stedet for at kigge, hvad sker der med min pulsvariation, hvornår er den høj, hvornår er den lav? Det kan du bruge til noget, ikke? Altså nu har jeg for eksempel lige haft influenza i sidste uge, og det kan man eddermame se på sin, på sin hvilepuls, på sin hvilepuls, temperatur og alt. Og min hvilepuls var høj i lang tid, og det tror jeg er sådan en, du ved, kroppen er ikke helt, den føles rask, men den er ikke måske helt. Og sådan nogle ting tror jeg måske mere, man kan bruge, end det der med præcis, hvordan du sover. Og så det der er vigtigt også at huske, hvis man gerne vil gøre de her trackingsting, det er at prøve også at skrive ned, hvor frisk føler du dig egentlig. Ja. Fordi pyt med, om du vågner med det lige Hvis du føler dig frisk om dagen, og er glad og kan lave de ting, du skal, så er det jo godt. Så er det jo fint nok. Ja. Så det er meget svært, og det er rigtig svært at komme med nogle præcise råd, fordi det kan være 1000 forskellige ting. Og det kan også være måden, du tracker på, som varierer lidt. Ja, det kunne det jo sagtens være. Så det er rigtig svært, og jeg tror, man skal hele tiden vende tilbage til, når det kommer til søvn, hvordan har man det om dagen? Ja. Hvor glad er man? Hvor nemt har man ved at holde sig vågen? Og jo ældre man bliver, jo mere bøvl bliver der med søvnen. Og man skal passe på med at gå alt for meget panik over det, fordi sådan er det bare med søvn. Så i stedet for så fokusere på, hvordan man har det om dagen. Og hvis man begynder at mærke, at man sover så dårligt, at det går ud over ens dagskvalitet, vågenkvalitet, det er der, man skal sætte ind. Og begynde at tænke over, sover jeg nok, og hvad gør jeg egentlig, som forstyrrer min søvn? Så det er først der, man virkelig skal begynde at passe på, ikke? Hvad med sådan, man kan sige, der er jo mange af de ting her med søvn, som jo et eller andet sted er fuldstændig de samme, eller tæt på, som de var for, lad os sige, 10.000 år siden. Altså mange af de samme mekanismer i hvert fald, ikke? Som gør sig gældende. Ja. Tror du, der er noget sådan i forskningen, der kan ændre på søvn sådan i fremtiden? Altså er der noget, hvor du ser, at det kunne måske godt gøre, at man ændrer radikalt på, eller måske bare marginalt, på hvordan man sover, og hvordan man går til det og sådan noget? Er der noget af det? Ja. Det var da et godt spørgsmål. Hvis man sådan skal tænke over, hvad der er, om vi indretter os på en forkert måde. Ja. Ja. Altså, det var da et spændende spørgsmål. Jeg tror, noget af det, som man kan se, som virkelig kommer ud af den forskning, der er, og hvis man skal tænke evolutionært, det er, at dagslys betyder ekstremt meget for søvnen. Så det kan godt være, at vi bliver bedre til at indrette os med smart belysning med tiden.
Altså, så man har en indendørs belysning, som er mere intelligent, som har forskellige grader af hvidhed og forskellige styrker, og man kan måske godt lave noget indendørs lys, som understøtter en god døgnrytme bedre, at man for eksempel også har mere dæmpet lys om aftenen, mere rødt lys. Det tror jeg kunne være en ting, der kom, altså mere smart indendørs belysning, som hjælper vores døgnrytmer. En anden ting, som også er gældende fra evolutionens side, det er den her meget store kontrol af temperatur. Både kropstemperatur og sådan den indflydelse af den ydre temperatur. Det er klart, at dengang vores søvn udviklede sig, der havde man jo ikke varme på samme måde. Man havde selvfølgelig bål, men der var man meget mere udsat for temperatursvingninger hen over døgnet, og det tror jeg egentlig gør noget godt, og det er måske en af grundene til, at vores kropstemperatur falder om natten, at det er sådan også en lidt en beskyttende mekanisme. Så det kan godt være, at der også kommer til at ske noget med reguleringen, måske af indendørs temperatur på soveværelser og lignende, altså at man bliver lidt bedre til at have lidt større temperaturforskelle i løbet af døgnet, end man har i dag. Jeg tror, mange folk har det for varmt på deres soveværelse. Ja, det tror jeg også. Og det er svært. Nu bor jeg selv i lejlighed på Frederiksberg, midt i en bygning. Det er virkelig svært at have det koldt inde på soveværelset. Ja. Så skal man åbne døren ud til gaden, og så kommer der lys ind, og der er meget i vejen, ikke? Ja. Så der er et eller andet enormt usmart ved det. Så jeg tror egentlig godt, at når man bliver klogere på søvn, og man får mere styr på de her ting, så kunne man måske godt indrette sig lidt smartere, så man efterligner det at bo på savannen lidt mere. Lidt mere, ja. Det lyder da også begge dele faktisk som nogle ting, der sådan er sådan inden for rækkevidde på en eller anden måde, ikke? Altså noget, man måske allerede selv kunne eksperimentere lidt med, men også noget, man godt kunne forestille sig nogle greb og forskede lidt i. Ja, og det er jo nu, det er også nemt for mig at nævne de her ting, for det er noget, der sådan bliver forsket i, ikke? Det er klart, at hvis man skal tænke endnu længere frem, vi bliver jo bedre og bedre til at tracke, og de her tracker er jo en god start, men der er masser under udvikling, som sidder tættere på hjernen, ikke? Ja. På alle mulige smarte måder. Så det kan også være, at man kommer til et stadie, hvor man kan følge sin søvn meget mere præcist, og påvirke den med, hvad ved jeg, lyde, eller blinke, eller en vugge. Der er nogen, der forsker i det der med at blive vugget, det skulle være godt for dyb søvn, og jeg ved okay. Altså, så det kan også sagtens være, at der kommer meget mere smart teknologi, som sådan faktisk hjælper på selve søvnen. Ja. Det er også en ting, som jeg altid synes, der er sjovt, sådan bare generelt med forskning, det er, at nogle gange sker der også noget, for eksempel så, da man opdagede kvantefysik, så sker der sådan noget, hvor at man i forskerkreds får sådan, okay, det er noget helt andet, end vi troede, ikke? Ja. Så det kan jo også være en eller anden dag, man finder ud af, at vi troede, det var rem, dyb, let. Ja. Okay, men der er 10 grader af rem-søvn, eller der er sådan et eller andet, hvor vi sådan helt har grebet det forkert an, eller tænkt det anderledes og sådan noget, ikke? Der er meget fokus i øjeblikket på mikrosøvnfænomener, fordi man jo måler de her elektriske signaler for hjernen, og de er meget, de fylder med information. Der er alt muligt, foregår alt muligt spændende ting, ikke? Og så begynder man jo at kunne se, at let søvn, det er 1000 ting, og der er alle de her mikrofænomener, og måske betyder det faktisk ret meget egentlig for søvnkvalitet, som jo stadigvæk ikke rigtig kan måles særlig godt, at man har de rette mikrofænomener, og den rette mængde af dem, og fordeling og alt muligt, ikke? Men der er vi simpelthen helt på bar på det. Men det er noget, folk er vildt interesseret i, og dykker ned i, og med de nye matematiske teknikker, altså deep learning og machine learning og alle de her ting, så begynder man også at kunne hive nogle ting ud af signalerne, som man ikke har kunnet før. Så der sker meget. Ja, det gør det er rigtig sjovt. Her sådan lige på faldrebet, så den ene ting, jeg tænkte, det var, at nu har man jo fået en introduktion til søvn. Hvis man nu gerne vil blive endnu klogere, så har du skrevet et par bøger. Ja, og jeg tænkte, hvis man nu skulle starte med en af dem, hvad for en vil du så anbefale? Den nyeste, man skal tage den nyeste, fordi den er jo, der er jo lidt viden, som ikke er med i den gamle. Den er udkom her i oktober, og den hedder Sover du? Og den er fra Politikens Forlag. Den er sådan meget, meget let tilgængelig, synes jeg. Ja. Den er til at holde ud, hvor man kan dykke ned. Den er baseret på spørgsmål og svar, så man behøver ikke at læse den fra ende til anden. Man kan sådan dykke lidt ned, hvor man vil. Så hvis man har lyst til at bare starte på, ligesom få hul på det, så er det et meget godt sted at starte, hvor man får en forholdsvis let intro til mange forskellige spørgsmål. Hvis man så får mod på mere og gerne vil dykke ned i det, så skal man hellere begynde at ty til måske
podcasts. Der findes masser af gode podcasts. Dem laver jeg ikke selv, men der er en del amerikanske forskere, der kører sådan nogle søvnspecifikke podcast, og så vil der være masser af viden at få der. Ikke? Men jeg glæder mig selv til at læse din bog. Jeg er ikke nået til den endnu, men det glæder jeg mig til. Og jeg har været inde og læse bagsiden, så langt der er noget. Og den har jeg i hvert fald gjort mig sulten på, så at læse den hele. Men hvad hedder det? Hurtigt læst, tror jeg. Hvad for noget? Ja, den er hurtigt læst. Ja, den er hurtigt læst. Det er ikke, man skal fortvivle over det. Det sidste, jeg gerne vil spørge dig om, det er også sådan et spørgsmål, jeg stiller alle gæster. Det er måske sådan lidt mere livsfilosofisk spørgsmål. Hvad er du mest bange for at fortryde, når du en dag bliver gammel? Ja. Det var da også et godt spørgsmål. Det var da et godt spørgsmål. Have været for lidt sammen med mine børn, men det ved jeg ikke rigtig. Nu er de ved at være store, og jeg synes faktisk, at jeg har været meget sammen med dem, så det er jeg godt tilfreds med. Men måske netop at have været for lidt sammen med familie og venner, eller også at have taget for lidt vare på mig selv. Ja. Fordi det er jeg ikke ret god til. Altså det må jeg bare sige, jeg arbejder for meget. Ja. Så det der med at holde sin krop ved lige og gøre sunde ting og sådan noget der, det er fandme dårligt til. Ja. Så det tror jeg måske er det, der er størst chance for, at jeg kommer til at fortryde, når jeg sidder der og gerne vil kunne rejse. Ikke? At jeg ikke har holdt min krop bedre ved lige. Men altså, det må jo vise sig. Nu må du genhøre podcast-afsnittet, så når du hører dig selv sige det du er bange for at fortryde, så skynd dig at gøre det. Det er så for... Ja, det er rigtigt. Ja, og det er jo noget pjat, fordi man kan jo bare prioritere det. Altså, det ved jeg. Ja. Men det er jo sådan, det er åbenbart nemmere at sige, end det er at gøre. Ikke? Det tror jeg absolut. Der er mange, jeg også kunne fortryde. At aldrig have boet i Italien. Det vil jeg godt lige have med på listen. Ja. Det må du selv få gjort noget ved, så starte et søvnforskningscenter dernede. Eller ja, Sydfrankrig vil også være godt. Begge dele kunne noget ved. Ja. Fedt. Ved du hvad, tusind tak, fordi du gad at være med, Birgitte. Det var en stor fornøjelse. Velbekomme. Tak for nu. Hej.